Det var bare et kæmpe gadekryds, ikke? Ja. Lidt af værre. Men gør han noget? Nej. Ej. Altså ikke. Nå. Ja, altså. Ja, du er det dejlige, var. Ja, Du er det dejlige. Det er du der. Åh, hvor er du dejlig. Den vil gerne blive flygt for livet. Flygt for livet. Han skal bare selv have lov at komme. Altså, Clarkson skal ikke Clarkson, kom her. Kom. Altså, han vil jo gerne. Jeg har lyst til at lege. Jeg hopper på. Så er der krig. Jeg hopper på. Det var ikke krig. Det er så